Vilhelm Hammershøi har fundet et motiv lige nede, hvor han boede. Han boede i Strandgade på Christianshavn, og lige rundt om hjørnet i Sankt Annæ Gade har han malet udsigten derfra mod Asiatisk Compagnis bygninger, det er altså det nuværende udenrigsministerium, og derfra kunne han se over havnebassinet mod det egentlige København. Men når vi ser på billedet, så mangler der jo noget. Vi kan ikke se det egentlige København, og de fleste vil nok opleve, at det er yderst sjældent, at det er tilfældet. Så vanligvis ser man noget mellem de to huse. Hammershøi har helt bevidst udladt det, man kan se. Så vi ser ind i et tomt hul, og det giver sådan en mærkelig knugende fornemmelse. Det, der skulle være centrum i billedet, det mangler. Og jeg tror, det siger noget meget essentielt om tiden i de sene 1800-tal, da man havde mistet troen på de absolutte sandheder, på Gud, på den verdensordning, som var forbundet med kristendommen. Så det er givetvis symbolsk, at vi ser ind i et tomrum. Det var altså et hjemligt motiv for ham. Han kunne se motivet ud af sine vinduer, og så er det skildret på denne lidt uhyggelige måde. Det er jo ikke en anden måde, end den måde Rørby skildrede udsigten fra sit hjem.